Ja, fru Hauke. Desværre tror jeg, at skibsredderen er i et rædsomt humør. Åh, det var da jeg. Jeg skal sige, at jeg skulle netop ikke have nogle penge af. Hvad er der i vej? Ja, jeg formoder, det er skibsredderens nye tøj. Jeg tror ikke, han rigtig synes, det klæder ham. Åh, ikke Anne. Jeg skal nok få mig godt humør igen. Åh, kunne de ikke lige tage luftehundene lidt ud her? Jo, det skal jeg gerne. Ja, det er ikke helt almindeligt, det her. Sådan, ja, det. Hvis de tæller, at jeg lige får en spil, tak. Sådan. Må jeg komme ind? Jeg håber, jeg forstyrrer. Ja, du gør. Forsvind hellere gået vild. Hvad er der? Næh, hvor ser du dejlig ud. Kan det være belysningen? Belysningen? Ja, du ser meget yngre og slankere ud. Åh, du har fået nyt tøj. Næh, hvor den blå farve og det røde slip står vidunderligt til din solbrændte tænk. Rejs dig op, lad mig se rigtigt på dig. Rejse mig op? Ja, kom. Drej dig omkring. Ja, fantastisk. Du ser 10 år yngre ud. Man vi aldrig tro, du var min far. Du ligner en lidt ældre bror. Kom, se dig i spejlet. Ja, se. Dine øjne har fået glans. Selv dit hår ser tykt ud. Nu er det for stærkt. Du får ikke 5 øre. Jamen far, jeg har jo slet ikke bedt dig for jer med penge. Jeg synes bare, det er sådan en stor dag i dag for det haugiske rederi, også for dig. Stabelafløbning på et stort nyt skib. Ja, jeg er sgu også glad for alle mine smukke skibe. Det kan du tro, jeg. Den eneste af mine skuder, jeg er lidt misfornøjet med, det er dig. Det var rigtig nok kedeligt, at du ser sådan på det, for så kan vi jo ikke rigtig blive enige om honoraret. Honoraret? For hvad? Du bilder da det ikke ind, jeg døber P.F. Rasmussen gratis. 1000 kroner er det mindste, jeg kan tage. 1000 kroner? Det er det frækkeste, jeg nogensinde har hørt. Til, hvis man skal have et barn døbt, så giver man præsten 10 kroner til de fattige. Ja. Og hvis det er tvillinger, får han 15. Jeg får et barn. Men hvor meget vejer et barn? Lad os sige 3 kilo. P.F. Rasmussen er på 3.000 tons. Så efter den, så risikerer du mindst at have 10.000.